Har du noget affald, som du ikke har tid til at skille dig af med? Så lad os tage skraldet for dig. Vi henter alt dit affald nemt og effektivt. Det er lige meget, om det er møbler, pap, papir, haveaffald, elektronik, emballage, byggeaffald eller noget helt andet. Vi står klar til at hjælpe. Find os på skraldebilen-jylland.dk. Vi kører over hele Jylland.